Resultat 2015. 2014 bliver bilen helt lakeret. De her fender sættes på. Og inde i kabinen renoveres alt læderet. Eller det vil sige, de steder, hvor der har været små ridser. Ellers så står det som tilbage fra 1977. Loftsimlen, den er også blevet malet, så det står fuldstændig skarpt. Og sæderne om bagved er selvfølgelig også lige fået olie. Og de små beslag, der er rundt omkring, er blevet lakeret op. Der er kommet nogen, hvad hedder det, sikkerhedsseler i. Alle de her beslag her, de er blevet pulverlakeret. Den her er også blevet lakeret. Åh, lille skat. Hvad laver du? Hvad laver jeg? Jeg vil filme, hvad hedder det, hvordan bilens stand den er. Har du filmet bagagerummet? Nå, så skal jeg filme bagagerummet. Det er da også rigtigt. Skal vi kigge på det? Jamen, det er den, der åbner bagagerummet. Nu var det faktisk lige åbent her, så nu tager vi lige op, hvad hedder det, og løfter det op. Nå, ja, det er motorrummet, det er rigtigt faktisk. Men det er jo så det, jeg har lavet hele vinteren, hvor jeg har fået, hvad skal man sige, lakeret alle delene, og så det står. Ja, og det er overhovedet forkert, far. Rigtig, rigtig fint står det hele dernede nu. Det er rigtig blevet fint sort og metal. Der er smule det der elektrokanaliseret også. Den der, har jeg fortalt det, den lå inde i mors ovn sammen med den der. Og sammen med de her dæksler her. Ja, sammen med de her dæksler her. Simpelthen fordi at det skulle, hvad hedder det, det skulle hærdes. Ja, det skulle hærdes, det her maling her, for at det kunne holde. Og så alle de andre pladedele her, de er også blevet pulverlakeret her. Har du så sættet ild til det der? Nej, jeg skulle ikke sætte ild til det. Den eneste ting, der ikke er pulverlakeret, det er faktisk den her. Og det er den på grund af de mærker her, man kan se her. Der er det altså ikke blevet pulverlakeret. Så er det blevet rullet op i ledningsføring og ting og så her. Det kan man nok lige knap nok se. Jeg får en fornemmelse af det. Herover kan vi se det. At det ikke er de gamle ledninger. Det er simpelthen ført i nogle. Nogle dage til indrettet, hvad hedder det? Det er tankmåleren, skat. Hvad er det? Tankmåleren. Ja, jeg tror også, der er også en oliestands niveaumåler. Og så man kan se, det hele det står rigtig, rigtig fint. De sorte sager, man kan se her, det er bare fluer. Det er flad, var Emma? Hvorfor putter du fluer derpå? Ja, men det er jo fordi, ja, det gør de jo, når du kører, så kommer der lidt fluer på. Og den er jo hvid, så du kan se alt på den jo. Hva? Hvorfor vasker du den så? Ja, men nu har jeg også jeg har lige skyllet den lidt sådan. Så jeg har lige skyllet den en lille smule. Og kan vi huske? Kan vi huske, hvad den her den er til? Hva? Den store af dem, den er til røgen, ikke? Og den lille af dem, hvad er den til? Den til ild. Det er nemlig rigtigt, det er den til ilden. Ja. Jeg har også lavet en lille Porsche. Ja. Ja, det har du. Du har lavet en Porsche tegning med ild ud af det lille udstyr, tror jeg, det er. Det er sådan set standen på bilen. Der er jo ikke så meget andet at sige. Man kan også se her, sådan noget, som sæder, de er ekstremt spændstige. Det er ikke utroligt, det kan holde siden 77, og så være i den stand, som det er i. Alle de her, de er også det hele. Alt er blevet pulverkeret, det hele taget fra hinanden. Det er også spillet dokumentation på. Bilen er kold nu, men som man vil kunne høre, når jeg går lidt tættere på, der er ingen klapbånd for ventiler, hverken i venstre eller højre side. Alting spiller max. Den går en lille smule ujævnt nu, men det er fordi, at den, hvad hedder det, er helt kold. Ja. Jeg må sige, at projektet er godkendt. Og som man kan se faktisk i udstødningsrøret, så er den allerede en smule grå.
Så det sidste, der mangler nu her, det er egentlig at få rullet bilen, så jeg sikrer mig, at den får den rette mængde benzin, når den får lov til at yde sit maksimum. Og så bliver det spændende at se, hvor mange hestekræfter den i virkeligheden har.